Nina på 6 måneder er det nyeste medlem af familien Rynkebjerg. Men lille juleaften var de tæt på at miste hende. Vi løber gå hende udenfor. Det kunne hun skulle tisse. Men Nina kom ikke tilbage. Vi blev lidt meget bange for, at vi ikke så hende igen. Nina blev efterlyst på Facebook, på Twitter og på TV2.dk. På et tidspunkt der var vi meget bange for, at hun var væk. Ja. Ikke kom tilbage. Fik sådan lidt af panik. Det skulle da også vise sig, at Nina var taget på et rigtigt eventyr. Midt i juletravligheden var hun stedet på toget her fra Valsø station, kort for familiens hjem. Og kørt 60 km på sin første tur som blind passager, helt til Københavns hovedbanegård. Hun var bare sød. Her var Lina Skarup på arbejde som driftsleder. Og jeg har det sådan, den der hund, den skal op og ligge hos mig. Og hun tog sig godt af Nina. Hun var bare sød, og hun ville bare snuse til det hele og kæle og jamen, en dejlig hund. Kig op. Alle prøvede at hjælpe med at finde Ninas ejere. DSB, politiet og mange Facebook-brugere. Så ringer politimanden til nogen, og så hører jeg jo så i telefonen, at jeg skal tale med Søren Rynkebjerg. Okay, men ham kender jeg jo, fordi Søren og jeg, vi er døbt samme dag i samme kirke, og vi har gået i folkeskolen 10 år, og vi har leget sammen, da vi var små. En urealistisk og lidt pudsig krølle på historien, ikke? At det lige skulle være hende. Få timer senere var alle genforenede, og Nina kunne fejre jul med hele familien. Og julen er blevet reddet, og selvfølgelig er vi bare utrolig kede af det, hvis der var sket en eller noget, jo. Det er selvfølgelig. Det var en dejlig familiehund, vi er alle sammen meget glade for hende.